Faglighed. På Gedve Skole skaber vi sammenhængende undervisning, som bliver til meningsfyldt læring, hvor den enkeltes potentiale udfordres tilpas. Til at starte med, der skal vi se på sådan et stof her, der hedder kaliumpermanganat. Sådan her. Jeg kan godt lide, når vi eksperimenterer og bruger vores hænder. Det er fedt, når vi har noget undervisning, hvor vi laver flere ting på en gang. Det er 60, det er 12, det her. Trivsel. På Gedve Skole drager vi omsorg for hinanden og tager ansvar for, at den enkelte er en del af et trygt og tillidsfuldt miljø og udvikler gode venskaber. Hvis der er en, der går alene, så kan man spørge, om hun vil være med. Man skal altså tale pænt til hinanden. Fællesskab. På Gedve Skole har vi et stærkt sammenhold, hvor vi værdsætter, at alle er forskellige, og at vi bidrager på hver sin måde. Det er godt at være sammen med andre på skolen, på et kryds og tværs af årgangene. Man skal være god til at lege med alle. Man skal lov at være med på hver sin måde. Respekt. På Gedve Skole udviser vi en anerkendende adfærd over for den enkelte og fællesskabet. Vi tager ansvar for den opgave, vi hver især har, og har forståelse for andres. Man skal ikke være ligeglad med hinanden. Man skal respektere, når andre har en anden mening end en selv. Nej, men det er jo også lidt det samme som Ja, så det er jo... Engagement. På Gedve Skole motiveres vi til at deltage aktivt og præstere gennem nysgerrighed og begejstring. Hvis man laver gruppeopgaver, så skal alle være aktive. Man skal kæmpe til det sidste.